Hej, så er vi klar til træningstur. Inden jeg skal afsted på den rigtige tur, så skal jeg lige have testet oppakningen. Og jeg har reflekser på, og der er selvfølgelig hårrenser og hestefoder og telt. Sovepose, tæpper, tøj, vand, spanden og hegn til hestene. Så det bliver lidt spændende. Jeg regner med, at turen bliver på cirka 20 km i dag. Så har jeg cirka været en tur, altså en dagstur kommer til at vare på den rigtige ridt. Okay, jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan billedet på mit GoPro er. Jeg håber, det er okay. Jeg tror, vi bliver lidt nedad, tror jeg. Sådan måske. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan ikke lige se sådan et preview på min telefon, som jeg normalt kan. Så jeg håber, billederne er okay. Men jeg er kommet afsted nu, og det går rigtig fint. Hesten er super. Oppakningen fungerer umiddelbart rimelig godt. Altså, jeg har dog allerede nu fundet ud af, at hegnspælene, som Rimia har til at sidde om bag os på taskerne, de skal bindes fast op foran eller midt på sadlen, sådan de ikke glider bagud. Fordi lige nu er de glidet om på hans kryds, og heldigvis er han en rigtig venlig hest, der ikke tager sig af det, men ja, jeg vil hellere have, at de ligger over på sadlen, så de ikke ligger og kilder ham på krydset der. Lige nu vil jeg gerne bare lige have lagt lidt kilometer bag mig. Det kan være, at jeg lige stiger af på et tidspunkt, retter det og kigger på kameraet, men klokken er nu, ja, hvad er den? Den er vel 12:30 eller sådan noget. Og jeg skal jo ende over ved bålhytten, hvor Chris, min veninde, allerede er. Hvor der er pausefolde til hestene. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig at komme derover, inden det bliver alt for sent, så hestene lige har tid til at vende sig til folden, og jeg kan få lavet et setup og sådan noget. Fordi det hele er jo sådan i teststadiet, så alting tager lige lidt længere tid end planlagt. Og det tog også lidt længere tid end planlagt. Og få dem sat op og klar til at ride. Men nu går det bare derudad, og det fungerer super fint, og vejret er skønt, og alt er dejligt. Lærken synger. Det er forår, hvor er det bare dejligt.
drenge. Dygtige drenge. Thank you.
den står på feltration i dag. Der er rigtig meget mad. Vi skal have fuldkornsbrød, paté, marmelade, tun og makrel, chokolade, proteinbar, kakao, kylling og kaj med pasta, grove kiks, nødder og hvad hedder det, sådan raw bite, peanut butter, sportsdrik, rosiner og jeg ved ikke hvad. Og chokolademysli i morgen. Æblegrød til dessert. Der er det hele. Er du tilfreds, Chris? Ja, det bliver mega sjovt. Ja, det bliver sjovt. Ja. Og i dag skal vi også over et nyt sted, fordi dernede i lysningen, der står Rui og Rimnir og græsser. Og hvad hedder det? Chris' hængekøj er dernede, og mit lillebitte telt er dernede. Det bliver hyggeligt. Nu skal vi have noget mad. Hej, Rimnir. Hej. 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 Hvor er det godt. Hej, Rui. Hej. Hvor er det var godt, Rui. Hej. Ah. Ja, hvad laver hun da? Det er et farligt spektakel, hva'? Ja. Hvad så? Hallo. Har du sovet godt? Ja, det har jeg. Åh, det var godt. Hvem er dig? Jeg har frosset. Ja. Ikke så slemt, men, men alligevel noget. Ja. Det er, jamen, jeg skal bare have mit... jeg skal bare have mit rensdyrskind med, så det er fint. Nå.